Velkommen til Endnu Plus. Vi har fået en god idé. Vi har udviklet en række sikkerhedsløsninger, som alle bygger på nabohjælp til beboere i boligforeninger. Som beboere kan vi stå sammen og øge trygheden. Alle løsninger er baseret på nabohjælp, fordi både politiet og det kriminalpræventive råd opfordrer til benyttelse af netop nabohjælp, da undersøgelser har vist, at indbrud, hærværk og anden form for kriminalitet nedsættes med op til 26%. Alle sikkerhedsløsninger bygger på et alarmsystem, som installeres i hver husstand. I tilfælde af eksempelvis indbrud går alarmen i gang samtidig med, at dine naboer helt automatisk bliver kontaktet via en sms. Systemet kontakter kun de naboer, som er hjemme, og som derved kan hjælpe til opklaringen ved at observere gerningsstedet. Ifølge politiet skal naboerne udelukkende observere gerningsstedet. Dette kan hjælpe politiet markant i deres opklaringsarbejde, især hvis naboerne er opmærksomme på sms'ens indhold. Ligeledes ved brandalarm kontaktes dine nærmeste naboer, som straks kan identificere brandens omfang og kontakte brandvæsenet. Dette vil nedsætte udrykningstiden og mindske chancen for tilskadekomne. SOS-løsningen bygger på en nødkaldssensor i form af armbånd eller halskæde, så ældre beboere kan føle sig trygge og vide, at assistancen kun er et tryk væk. Den sidste løsning omhandler vandsikring. Skulle uheldet være ude, at du får en vandskade, bliver dine naboer kontaktet. Så hvis du ikke er hjemme, kan de tage hånd om skaden. Ved at stå sammen kan vi styrke fællesskabet og øge trygheden. Hvis vores sikkerhedsløsning har din interesse, er du velkommen til at søge rundt på hjemmesiden. Som privatperson eller beboer, klik videre under privat. Mens du som repræsentant for en boligforening kan se mere information under erhverv.